Nå gutter, det var jo ikke kønt i går. Jeg har analyseret lidt på nogle videoer fra kampen, og der er 3 områder, vi virkelig bør fokusere på, hvis denne fadæse ikke skal gentage sig igen. Det første område er hurtighedstræning. Vi er simpelthen alt for langsomme, så vi vinder aldrig disse sprintdueller eller lignende. Det næste område, vi skal fokusere på, er tolerancetræning. Mange af jer blev tunge i den sidste del af kampen, samt var der et krampeanfald eller 2. Det sidste område er aerob udholdenhedstræning. Tempoet er simpelthen for lavt, samt mangler et nødvendig energi i de sidste faser af kampen. Derfor har jeg lavet 2 træningsøvelser til i dag, som vi lige kan prøve igennem. Bare stille og roligt, så I kan ligesom få det ind. Og så vil vi fortsætte med dem, ellers så vinder vi simpelthen ikke flere kampe. Den første øvelse vi skal i gang med er en hurtighedsøvelse. Det gælder om er at sprinte zigzag mellem de opsatte kegler så hurtigt som man kan. Vi snakker 100% her. Efter at have gennemført banen holder man pause i omtrent 10 gange længden af arbejdstiden. Det vil være omkring 50 sekunder for jer. Herefter gentages øvelsen 5-6 gange. I dag gør vi det uden bold, da formentlig med bold vil skaffe for meget kaos. Men efterfølgende gør vi det med bold, da vi stræber efter at træne som var det i en kampsituation. Da vi ikke stræber efter at øge jeres maksimale løbehastighed, men derimod forbedre jeres spillemæssige opfattelsesevne og funktionelle reaktionshastighed. Fodbold er altså ikke kun et spørgsmål om fysisk kapacitet, men involverer også hurtige beslutninger, som skal omsættes til hurtige handlinger. Ved denne øvelse forbedres altså evnen til hurtigt at opfatte spilrelevante situationer, evnen til at foretage en hurtig handling samt evnen til at reagere hurtigt og til hurtigt at udvikle energi og kraft ved maksimalt arbejde. Simpelt er det altså opfattelse, beslutning og handling. Den næste øvelse vi skal i gang med er en tolerancetræningsøvelse. Banen består af 4 sider, 2 sider med sprint, 2 sider med jog. På de 2 sprintsider sprinter I med 100%, mens I jogger med 50%. Når I når tilbage til start, venter I på, at I kan komme til, hvorved I får lidt pause. Det er dog ikke meningen, at I skal have for meget pause, da vi skal træne ophobning af mælkesyre i benene. Endnu en gang udføres det uden bold, men det er kun denne ene gang. Ved at udføre tolerancetræning forbedres musklernes evne til at tolerere og neutralisere træthedsstoffer samt at bortskaffe træthedsstoffer under arbejde. Ved at have en højere anaerob tærskel samt en forøget bortskaffelse af træthedsstoffer gør, at trætheden udsættes. Herved kan I fortsætte kampen i et højt tempo i længere tid, før trætheden indtræffer, samt undgår vi oftere krampetilfældene fra gårsdagens kamp. Super arbejde, dreng. Med lidt øvelse, så skal vi nok gå hen og vinde nogle kampe. Jeg har desuden sagt jer til at lade jer teste, for at se hvilke fysiologiske adaptationer der sker i jeres kroppe, før vi begynder på den træningsform, og nogle måneder efter, når vi har været i gang et stykke tid. Desuden skal vi også begynde at træne lidt mere individuelt. I har forskellige krav på fodboldbanen. Bakkerne og midtbanen skal kunne løbe langt. I skal have et højt kondital, mens jer på kanten og muligvis angriber skal være lidt mere eksplosive, fordi I skal ligesom bare rykke. Så har jeg modtaget resultaterne fra laboratoriet, og som vi kan se, så er energilagrene i jeres muskler steget, primært glykogen, men også ATP og kreatinmængden, hvis jeres muskelmasse er steget. Det gode ved at have mere glykogen er, at I kan køre længere tid på det, end at skulle slå over til respiration af fedt, hvilket tager længere tid for at udvikle energi i forhold til glykogen. Desuden er aktiviteten af jeres enzymer steget, og enzymer de katalyserer processer, hvor de forløber hurtigere. Her er altså blandt andet tale om glykolysen, hvor det hurtigere får energi ud fra den. Udover det så har I forbedret jeres træthedsrelaterede ting, her blandt andet natrium-kaliumpumper, bufferkapaciteten og mælkesyretransportevnen. Det gør jo, at det tager længere tid, før I bliver trætte på banen.
og muligvis undgår vi krampetilfældene, som ja. Udover det så er muskelkoordinationen er steget, samt kan I hurtigere levere kraft ved maksimalt arbejde. I er blevet mere eksplosiv, hvilket vi også kan se længere nede, hvor jeres fibertyper har ændret sig. De langsomme fibertyper er gået mere over til de hurtige, samt at jeres super hurtige fibertyper er blevet lidt langsommere. Desuden har nogle af jer tabt jer, samt jeres muskelmasse formentlig steget. Ved at jeres muskelmasse er steget, har I fået flere myosin og aktin filamenter, hvorved I kan levere større kraft, når musklen laver en kontraktion.